Trykker næsen flad mod ruden. Jeg kan se nogle børn, der leger, og en mand, der går og fejrer, og bussen, der drejer om hjørnet. Jeg kan se de røde tage, og de gule og de blå, som fuglene, de flyver hen og sætter sig på. Hvor bor du? Hvor sidder du og kigger nu? Et lille hus på landet, eller sejler du på vandet? Bor du på en bondegård, hvor der er grisehøns og får, eller tæt ved Vordingborg i en villa? Bor du sammen med mange mennesker i et kollektiv på Fyn, eller bor du i en lejlighed, der ligger midt i byen? Bor du i en cirkusvogn, fordi din far er artist og klovn? Rundt om på jorden er der børn, der bor på steder, man slet ikke tror. Trykker næsen flad mod ruden. Når jeg sidder lige så stille, kan jeg høre nogen spille. Det er nede i det lille gårdhus. Jeg kan høre de spiller tromme og klaver og bas. Der er også en, der synger noget rock eller jazz. Jeg vil ned og synge med. Det er et smadrelækkert sted. Ned ad trappen og ud af døren. Jeg kan høre, det er noget for børn. Trykker næsen flad mod ruden. Der er noget, jeg tænker på, som jeg ikke kan forstå, at ikke alle kan få noget at bo i. Både børn og voksne, de har ret, det skulle man tro, til en plads på vores jord, hvor de kunne leve og bo. Alle skulle have det godt. Ingen skulle bo i noget småt. Hvis det regner ned og trækker ind ad døren, er det ikke steder for børn.